første køretur. Drej til højre og følg Rønnesvej. Vi skal ud og mødes med drengene herude. Hvis de overhovedet er her endnu. Det synes der faktisk ikke ud til, at de er. Nå. Nå. Lad os se, om vi kan finde dem. Nu er de så på IKEA. Det er typisk, ikke? Det er nogle lækre søgne, det her. Er du kat? Nej. Men quickshifteren er nice. Ja, det kunne jeg godt høre. Nej. Det er fandme de dyre sager, I hiver. Har du spist og sådan? Jamen det gør jeg bare arbejde. Nå. Nej. Du kan lige røge et pølser, mens jeg tanker jo op i Lisbjerg. Men det skal også være, fordi de lukker klokken 9. Lukker det klokken 9? Jamen altså, det tager jo. Hvis vi gerne vil ud igennem det svingende, så kan vi jo være der. Så tager det lige 7 minutter. Nå, det bliver som tak fundet, som vi kunne se. Satan, de kører stærkt, mand. Ja, der er de fandme knald på. Hvad siger han? Nå. Jamen, jeg kan ikke slukke det. Nej, det har fået så meget vand, det kan ikke slukke mere. Nå, egentlig, jeg skal da lige filme Chipay lidt. Han ser helt forkert ud, når han sidder sådan der. Ja. Jeg vil sige, bare prøve op på siden af ham, det er rimelig svært. Overhaler han bare lige. Wow, hvorfor bliver de der ved med at komme? Det er så svært, når man skal op på siden af folk. For helvede. Jamen, lad mig nu komme. Han fatter det. Han fatter det ikke. Den rejser sig bare, når han giver gas. Man sidder altså i en lidt anden stilling i det, på den der, end man gør på min. Se, så kører jeg på siden af ham, så bremser han ned. Jeg prøver at filme dig, Jeppe. Vi skal lige ud og hygge os eller køre vej og sådan noget, så skal jeg ned og have min kæreste. Der bliver ikke begået nogen ulovligheder, det lover jeg. Laters.
skal det her. Det var grunden til, at vi kom for sent. Nå, se en lille Uffe. En hund, der kører i kø. Ej, hvor er det frist, den bare kød noget. Så alle drengene, de har taget med for at tage ned og hente kæresten. Men det er sådan set hyggeligt nok. Nå skat, nu kommer vi. Du skal ikke gå og gogge mig. Kan det være sjovt, når jeg så leger som en bokserring i en time? Ja. Crazy bit, crazy bit. Det, jeg tror, det var visiret, der ramte mig før. Nej, det er lige nu. Ja, men det var visiret, der ramte. Nej, lige nu. Det var sådan, nej, der hente jeg slap gassen. Nå. Det var ret grundigt at gogge, du lavede der. Cleaning helmet visor, one on one. Det man gør, det er at tage engagementet. Så putter man det på den der. Kan man lige rense næsen også. Så skal man huske at wipe. Nå, det glemte han. Mega. Oh. Prøv at høre Lasse, fuck den larmer. Prøv lige at give den gas, så hun kan høre det. Så kan du godt høre, så er det ikke sjovt at køre på sådan her, når alle andre larmer. Og jeg er bare sådan en el-scooter. Se hvor flot her er. Vi er ude på kærestetur. Hun vælger som regel nogle federe veje end mig. Men lige nu der får man også et indtryk af den her motorcykel, fordi den ikke larmer. Så tager man jo det med i sin overvejelse. Ikke skat? Når du har godt hørt, at jeg begyndte at optage. Funderende over livet, mens man kigger på både, man ikke har råd til. Det er lidt som hjerne at kigge på musik. Nej. Og på danske plader. Nej, jeg vil lige fortælle en lille historie. Vi var lige nede på havnen, og så sidder vi lige og får en is. Så går der sådan et ægte par forbi. Han er været slut i 30'erne, hun er midt i 30'erne med deres lille barn. Så siger konen, ej de er flot, hva? Ja, simpelthen. Så kigger hun på den motorcykel her, jeg har med. Vi lader bare som om, vi ikke ved, hvad det er, de står og kigger på. Det vidste hun heller ikke. Så siger hun, er det der en motorcykel? Så trækker manden lidt skævt på mundvinen, sådan, nah. Nej, det er lige meget skændt. Hvad skulle det ellers være? Jamen, det er bare, den ligner ikke de andre. What? Nu har jeg kørt den her i 447 km. Og det er en landevejsmaskine, ligesom Dorso Duo'en er sammenlignet med, så er det det samme træk. Jeg synes faktisk, at den her den har et voldsommere træk end Dorso Duo'en. Den kører mega lækker. Quickshift fungerer. Det er selvfølgelig sjovest, når man kommer over de her 3-4.000 omdrejninger. Ellers er det sådan meget klonk-klonk-agtigt. Gok-gok-agtigt, tror jeg, man kalder det. Men man sidder mega godt. Og så har den det, der hedder B-mode, hvor den ikke trækker sig voldsomt. Så når man går på gassen, den har lige så mange hestekræfter som i de andre modes, men den ECU'en, den begrænser, hvor meget og hvor hurtigt det skal komme.
Og så er der masser af plads på de små veje til at komme rundt om bilerne. Hvor skal vi hen? Herre. Og der er en scooter gut der. Nej, det er en cykeldame. Hun hilsede på mig. One for one. Haha. Porsche man bliver kørt over en civil. Eller kørt ind til siden af en civil. Men. Se nu her. Nu har jeg haft den her motorcykel i 4 dage. 5 dage. 6 dage. Lørdag, søndag, mandag, tirsdag, onsdag, og nu i dag torsdag. Jeg må nok gå til korset og sige, at jeg må anerkende, at hvis jeg går bytte lige nu og får solgt min Ninja og købe den her i stedet for, så vil jeg gøre det. Jeg er faktisk vild med den, selvom der ikke er udstødning på, og selvom der ikke er vindskærm på. Men der kan komme udstødning på, og der kan komme vindskærm på. Der er bare så meget sjov i den, og den er så lækker at køre på. Den er nem at styre. Så har den det, der hedder Mode B, som jeg er i lige nu. Så der er quickshifter på. Det er bare lækkert, uanset hvordan man bruger det. Den her kunne nok godt tunes lidt mere skarpt ind. Det bliver lidt nogle voldsomme klonk, der kommer en gang imellem. Og så er der standard mode, hvor den er lidt mere aggressiv. Kommer den på med det samme. Og så er der det, der hedder A-mode, hvor der bare er no-mercy. Ligesom hvis du så sidder sådan her og hænger lidt i bremsen, du kommer til at give lidt gas. Og du så slipper gassen, så bøjer det frem. Hvis du så kommer til at nyse eller hive eller noget, lige kommer til at gøre sådan der, så spjætter den. Så vi kan vise det. Så vil jeg over i standard, og så over i A-mode, sådan der. Det der for eksempel. Stille og roligt. På gassen. Sådan der. Det kan I godt se, det er meget hakket, ikke? Men det er det, den kan i de forskellige modes. Og så sparer dig for besværet og servicerer dig lidt med en anden slags besvær. Generelt bare en fed måde at køre på. Så er der traction control. 2, 1 og off. Og 1, det er den, hvor der er mindst indgriben, og 2, det er den, hvor der er mest indgriben. Dog har jeg så et mand måske. I længere tid, så er der ligesom sådan en form på sædet, der sådan går op bag røven. Og hvis man sidder lige op ad tanken her, lige for skridt afstand, så får man lidt smule ondt i balleren, synes jeg. Så der skal man altså være god til at arbejde frem og tilbage, især hvis jeg skulle på en tur herfra og til København eksempelvis. Og det har noget at gøre med, at det meste af din vægt, den hvilende ned på din røv, når du sidder på den her. Hvor for eksempel på min Ninja, der tror jeg det er 50-50. Og den mængde jeg har på armene, kan min arme godt klare, og den mængde jeg har på røven, kan min røv godt klare. Lige på det her sæde, standardsædet, der kan min røv ikke så godt holde til det. Så det er sådan set fint nok. Jeg har sagt til Carsten på hjemme her, at jeg er blevet så vild med den, at jeg gerne vil have en. Men det kræver lige Ninja bliver solgt først, ellers så kan det sgu ikke lade sig gøre. Og den er stadig til salg for 66.000. Så skal jeg bare sige til, hvis I kender nogen, hvis I vil selv ud og kigge på den. Man må gerne komme og prøve den. Smadrer man den, så køber man. Så det er sådan set simpelthen. Nu skal vi så hernede for at aflevere den. Og så ved jeg ikke, om der er noget andet, jeg skal prøve i stedet for. Men det finder vi nok ud af. Jeg ved ikke, om Carsten spurgte, om jeg ville prøve en super scooter. Så sagde jeg, pænt nej tak. Det er nu mest for at holde mig til motorcykelmiljøet i stedet for. Men det er sæt med lækker. Nu håber vi lige, at jeg tager noget andet video her. Jeg har kørt 728 km på den.
2 værelser.